danskerne går for lidt op i deres tro i forhold til muslimerne? Det synes jeg godt, de gør. Det synes jeg sgu ikke. Nej, ikke rigtigt. Altså, jeg synes ikke, danskere de sådan rigtig har en religion. De må alt. Som jeg ser det, så ja, fordi altså, danskere går jo ikke i kirke hver søndag eller noget. De er i mine øjne, så ja. Synes du, at muslimer går for meget op i deres tro? Nej. Eller jo, nogle gange, men det er jo sådan lidt, hvad de selv styrer. Jeg har jo bare valgt, at jeg er kristen, men jeg går ikke så meget op i det. Men muslimer, altså, de går rigtig meget op i den, men det er jo også meget forskelligt, så det er sådan lidt. Ikke nogen, der er indvandrere, der er kommet til Danmark. Jeg tror, det er ganske få, egentlig. Meget, meget lille procentdel. Der for eksempel drager afsted til Syrien. Jeg er ligeglad med det, men jeg forstår måske ikke, hvordan man kan gå så meget op i en tro, som nogen gør. Altså, jeg kan heller ikke rigtig sætte mig ind i. Går du meget op i din tro? Altså, så meget gør jeg ikke, men jeg overholder de specifikke regler. For eksempel bede 5 gange om dagen og sådan nogle ting. Hold ramadan og dem, det gør jeg. Men ellers, så ja. Ja, det gør jeg faktisk. Det er lige begyndt på for et par måneder siden. Jeg har selvfølgelig oplevet nogle ting. Noget, som er forbudt i min religion, men det må jeg gøre med. Ikke lige alle regler, men ja, jeg går sådan ser meget op i det. Jeg går meget op i min religion, ja, men der er nogle regler, hvor det er over grænsen, og det er sådan, man ikke kan følge. Så man laver fejl, selvfølgelig gør alle, ikke? Ja. Nej. Jeg er jo konfirmeret og alt det der, men ellers så tænker jeg nok ikke så meget over det. Så. Nej. Altså,